Hej, velkommen til Dania Games. I dag skal vi interviewe et par af de studerende, så lad os se om vi ikke kan fange en. Vi starter med en datamatiker, der tiltrækkes af høj koffeinindhold. Ude på snuden af Jylland er det et meget saltholdigt miljø, som kommer af mængden af lig. Så er der blevet Hej Oscar, kan du fortælle mig lidt om datamatikerlinjen? Hvad? Fortæl mig om datamatikerlinjen. Okay, datamatiker. Vi lærer at lave spil gennem projekter, sådan lidt game jam-agtigt. Det er en kort videregående uddannelse. Vi lærer sådan, vi lærer kodestruktur og databaser og netværk. Må jeg godt gå nu? Hvad kan du bedst lide ved uddannelsen? Projekterne. Jeg kan godt lide, at vi lærer kodningen ved at lave mini-projekter. Hey, vent! Hvor går du hen? Hey! Den anden linje her på Dania Games er multimediedesigneren. Der er mange muligheder for at observere de studerende i forskellige flokke. Fra LAN-parties til Dania Expose, hvor de studerendes projekter fremvises. En fredagscafé som denne kan også blive dobbelt så stor, når der tilbydes alkohol. Så kalder man det en fredagsbar, hvor de studerendes adfærd forandres drastisk. Multimediedesigneren er yderst social og kan ofte findes ved sociale arrangementer. Her kommer der. Vi kan ikke have både Nå, Emma, du går på multimediedesignlinjen. Hvad kan du fortælle mig om den? Multimediedesignuddannelsen. Vi lærer at lave brugerflader og websteder, hjemmesider. Vi arbejder med masser af medier, multimedie. Vi reklamerer. Vi kan lave reklamering og markedsføring og sådan noget for masser af industrier, ikke kun spilindustrien. Hvad er det bedste ved at være multimediedesigner? Kreativiteten. Altså specielt her på uddannelsen, så man kan få besked på at lave en hjemmeside, men man må selv om, hvad der er på den hjemmeside. Det kan være alt om fra et spil til en taksonomi af næbdyr til den sidste film, du har lavet som 5-årig. Så længe man stadigvæk lærer noget, så har man rigtig mulighed for at udfolde sig kreativt. Er du interesseret i at vide mere? Kan du finde informationer her. Du kan også møde op til det årlige Dania Expo, hvor du kan prøve de studerende spil. Vi ses!